Velkommen til video om strategieksekvering med fokus på, hvordan man så succesfuldt kan gennemføre sin strategieksekvering. I den første video var jeg inde på, at der var 3 overordnede ting, som er vigtige, når man skal lykkes med sin strategieksekvering. Det første det er, hvordan man operationaliserer sin strategi. Det andet det er, hvordan man involverer sin organisation rigtigt for at få den til at tage del i processen. Og den sidste del, det er, hvordan man ledelsesmæssigt leder sin eksekvering. Lad os starte med, hvordan man operationaliserer sin strategi. En af de ting, der er vigtige, det er, at man skal være ambitiøs. Man skal sætte ambitiøse mål, og det skal man primært af den grund, at store ambitioner leder til flere initiativer. Og det er jo trods alt initiativerne og deres gennemførelse, som leverer resultaterne. Så det er det første. Vær ambitiøs. Så skal man dræbe myten om, at mål skal være realistiske. Helt grundlæggende kan man spørge sig selv, hvem kan svare på, hvad der er realistisk, når vi taler om fremtiden. Så gør en indsats i organisationerne for at dræbe myten om, at målene skal være realistiske. Den tredje ting, det er, at man skal passe på, at man ikke bruger forholdsmæssigt for meget tid på strategiudviklingsarbejdet. Der er en tendens til, at vi selvfølgelig gerne vil lave vores arbejde godt og grundigt, og det skal vi selvfølgelig også gøre. Men der er også en tendens til, at jo længere tid der går med selve udviklingsarbejdet, jo mere energi brænder ledelsen på det. Og det vil sige, at der er en risiko for, at når strategien skal eksekveres, så er der ikke mere tilbage i topledelsen. Det vil sige, at vi får i virkeligheden ikke den støtte fra topledelsen, som der er behov for, fordi de synes ligesom, de er færdige med deres arbejde nu, og har givet opgaven videre til den operative del af virksomheden, som forventes at eksekvere. Så vi skal simpelthen passe på, at vi ikke bruger for meget tid på udviklingsarbejde. Et andet helt grundlæggende argument er også, at da virkeligheden den forandrer sig så hurtigt, som den gør i de her tider, så kan man også spørge sig selv, om den tid, som man bruger inde i selve udviklingsarbejdet, om ikke der er en risiko for, at når man kommer ud med det helt rigtige svar, så er den virkelighed, vi skal agere i, ændret sig, og så er det ikke det rigtige svar længere. Det næste er, at vi gerne må involvere organisationen tidligt i den her proces. Vi kan få meget ud af at involvere dybere organisationen i selve strategiarbejdet på et tidligere tidspunkt. Dem, som senere forventes at eksekvere strategien, har jo nogle holdninger til, hvordan det skal gøres i virkeligheden. Og det er jo med det ligesom så meget andet arbejde, det er, at jo mere praktisk vi kan lave strategien og forberede den til det, der skal til, jo nemmere kommer det til at gå. Så skal strategien være tydelig. Vi skal passe på, at det ikke bliver for abstrakt og for overordnet. En strategi den skal fortælle, hvad det er, der skal ske, for ellers er der en stor risiko for, at det ikke kommer til at ske. Så skal man adskille sine budgetter og sine mål. Budgetter er jo klassisk lavet efter en økonomisk model, og det er mål jo grundlæggende ikke. Så det, der er vigtigt, at man har i sin organisation, det er, at man har en proces for, hvordan man laver sine budgetter, og så har man en proces for hvordan man laver sine mål. Det sidste, som jeg vil pege på, som er vigtigt omkring operationalisering af strategien, det er, at vi skal vælge nogle KPI'er eller målepunkter, Key Performance Indicators, som det hedder, som fortæller noget om fremtiden og mindre om historien. Der er en stor tradition for, at i virksomheden, at vi kigger på, hvordan det gik, altså i bagspejlet, mere end at vi i virkeligheden kigger på, hvad er det i virkeligheden, som vi skal gøre fremadrettet for at få de her resultater.